Hej alle sammen og velkommen. Kom nu. Hej og velkommen til Spillejan. Vi sidder simpelthen lige foran min computer, og Amanda er her også, og mikrofonen den er skruet totalt mærkeligt på. Her er jeg. Men man skulle meget gerne kunne høre os begge to, sådan nogenlunde i hvert fald. Yeah. Men velkommen til Spillejan. I dag bliver det sådan lidt et anderledes afsnit, fordi at jeg simpelthen holdt noget hemmeligt for jer, og det er simpelthen et Minecraft World. Right. Amanda og mig, vi har simpelthen spillet Minecraft i smug, når nogle gange, hvor vi bare sidder om aftenen, så kan vi finde på at bare sidde og chille lidt og spille Minecraft. Det her, det er sådan en server, hvor min familie også spiller på, det vil sige mine fætter og kusine spiller her også. Og så det her, det er sådan en slags familieserver. Men Amanda og mig er nogenlunde de eneste, der har spillet på den. De har lige startet deres bygning. Ja. Og så har vi ikke rigtig set mere til dem. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt også sådan at vise jer, hvordan den her world, eller det her world egentlig ser ud. Jeg har godt nok lige shaders fra lige nu. Nu har jeg jo fået installeret shaders, og jeg er faktisk ved mit eget hjem. Jeg kan se, at jeg mangler nogle raketter her. Vi skal finde nogle raketter, men hvor er de henne? Oh, shit. Jeg ved ikke, hvor du har dine ting i det hjem. Mit er meget mere simpelt. Er det det? Det får I at se, ja. Ja, okay. Det kan godt være, at du havde nogle raketter hen ved dig, som jeg lige kan nuppe. Haps. Nej, jeg har dem på mig. Har du? Ja. Netop af den grund. Jeg har ikke nogen raketter, eller hvad, mand? Jeg ved ikke, folk stjøler. Jo, du havde nogle lige der. Du har det 64 på dig. Nå, der. Ja, okay. Okay. Lad os lige flyve væk her, og så lad os se, hvad der sker rundt omkring her. For saven. Og der er faktisk også noget, som Amanda har bygget, jeg ikke har set endnu. Jeg tænker, vi starter... Oh. Så du det? Ja, jeg så det ikke. Lad os lige starte herhenne, for jeg ved, at min fætter, han bor herhenne. Min fætter Benjamin, han bor simpelthen lige her. Eller hvad, skal vi vise spawn først? Hovsa. Ah, nej. Nej, den sprang. Åh, godt, det ikke var ved ham. Ja, godt, det ikke gik ud over hans for. Hans for. Hvor fanden ser vandet sådan? Kan du se det? Nå, det er nok, fordi jeg har Optifine på. Ja, det må det være. Åh, oh, det ser flot ud sådan. Ja, det ser faktisk meget cool ud. Det kan godt være, at jeg skal downloade det alligevel. Ja. Hvad sker der? Hvad skete der? What? Okay. Du faldt. Okay. Du var mega dårlig. Okay. Rolig. Et hjerte, simpelthen. Jeg skynder mig lige herind. Jeg gider ikke røbe for meget. Det skal være en overraskelse. Ej, du sendte din raket afsted. Ja. Det gjorde jeg. Altså, det er ikke sådan en mega vild server eller noget som helst. Det er bare sådan en lille hyggeprojekt, vi har gået og haft gang i. Nå, det starter simpelthen... Pludselig, er det fordi, jeg har en... Det er flot. Det er simpelthen fordi, jeg har downloadet. Det er fordi, at I skrev på min sidste video, at jeg skulle prøve at tjekke en tekst eller en, hvad hedder det, en pack ud. Og det har jeg simpelthen gjort nu. Så nu ser det altså lige lidt flottere ud. Altså en shaders. Og har I lige set det flotte hus? Nå, pludselig, det kommer vi til at spuk. Da vi spawnede, så spawnede vi simpelthen lige her. Mm. Sådan cirka, eller jeg tror muligvis, det faktisk var på Amandas sted her, men nej, her spawnede vi. Nej, det var lige på den anden side ved det brune. Nå ja, det er sgu da rigtigt. Mm. Vi spawnede herhenne. Lige hvor den der faktisk er, den der... Lige her åbenbart, som der er et kæmpe hul nede her. Ja. Vi spawnede her, og så tænkte vi, nå, så prøver vi da bare at survive. Hvad sker der for den zombie derhenne? On fire. Så tog jeg herhen, og så byggede jeg mit hus, som ligger herhenne. Work in progress. Ej, jeg har lige glemt, jeg har fjernet det her fuldstændigt. Det er, ja, det har du det. Det er også lang tid siden, vi har spillet herinde. Mm. Men det er meget chilleren. Jeg har taget fra min Let's Play af, ligesom at lave sådan en lille hus i væggen. Bjergehus igen. Mm. Ja, det synes jeg simpelthen åbenbart er det fedeste. Ja. Så har jeg et lille skilt her, der står Christian. Og vi har altså... By the way, vi har ikke snydt noget som helst. Jo, jeg har bygget én ting med snyd. Ja, det har du. Ja. Ikke så godt. Men vi har aftalt, at vi ikke snyder mere nu. Mm-hmm. Og så brugte vi også snyd en gang, fordi vi klarede dragen. Vi har brugt snyd en gang, fordi at serveren lige pludselig begyndte at restarte, og så slettede den bare al vores progress. Yeah. Så vi havde mistet alle vores... Vi har lige skaffet Lytrap begge to. Yeah. Helt, altså legit. Og så lige pludselig så starter vi bare forfra, åbenbart. Mm-hmm. Altså inden vi indtil... Ja, så starter vi spillet op, og så står vi bare der. Ja, det var ikke uden så godt. Uden noget som helst. Mega mærkeligt. Ja, det var rimelig jo. Men det her, det er i hvert fald min crib. I kan i hvert fald lige se det. Mm-hmm. Jeg har min lille enchantment herhenne. Jeg har en par diamonds her. Når man har Fortune 3, så kan man fandme hurtigt få diamonds. Og så har vi min lille bagindgang her. Eller på vent. Det er egentlig mit kisterum er heroppe. Så har jeg en masse shit heroppe. Jeg har været meget sådan, jeg skal bare have enchantments og levels og collect-agtigt. Jeg har ikke bygget så sindssygt meget. Det er nok mere mig. Oh, jeg glemte sgu da også lige at have bygget det her. Hvorfor fanden er der en dirt block der? Nå, lad os lige gå ned her. Det her det er bare sådan en overetagen. Det er stadigvæk mega work in progress. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet her. Min lille terrasse er her. Mm. Men lad os lige gå ud om bagved her.
Se her. Åh, oh, det er mit lille ovensystem. Det glemte jeg lige at sige. Jeg ved ikke, altså. Har vi været nede under? Nej, det her, det er bare... Nå, det var nede til mine. Det er bare en mine. Nå, det er mega steneren, det er bare, ja. Men det skal du også vise. Ja, okay. Det er der. Det er fint nok. Nej, det... du behøver ikke gå derned. Det her, det er mine. Det er bare. Så skal vi herom, mm-hmm. Og lige præcis, det er min baghave. Der har jeg en masse crops. Nej, det er pænt. Så har jeg bygget den her. Den har jeg også bygget legit, bare roligt godt. Jeg skal nok sige, når jeg kommer til det, til den ting, som jeg ikke har bygget. Ja. Ja, det bliver du nødt til. Ja, men den her, det er sådan, jeg vil bare lige teste af og prøve at lave sådan noget mønster rundt om. Og så alt er symmetrisk her, det er mega nice. Jeg kan godt huske, at du lavede den. Ja, og du var sådan, hvad fanden det? Nå, nej, hvad var det, jeg sagde? Jeg sagde et eller andet med, hvad skal det blive til? Og så sagde du, den er færdig. Nå ja, den er fandme... sådan øv. Og så har jeg lavet sådan en lille farm her til min køer. Og det er faktisk mest Amanda, der husker at fodre dem. Jeg fodrer dem næsten aldrig. Det er rigtigt. Ja. Men det er sådan lidt min baghave. Her har jeg tænkt mig at bygge noget mere og sådan noget, men... Min crops og baghave, og så lavet Amanda og mig en fælles mine herhenne. Nå ja, det er rigtigt. Som ikke er så fælles mere. Fordi jeg fandt mange diamanter, okay? Nå ja, du fandt diamanterne, og så havde vi aftalt, at vi splittede det, vi fandt. Det har jeg ikke fået noget af. Jo, du har. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Jo, men det er vores lille fælles mine, det skal vi også have lavet flot på et eller andet tidspunkt. Ja. Oj, hvis vi lige tager herhen. Hvad saveren? Så kommer vi hen til Benjamin. Lad os lige se, hvordan Benjamin han bor. Hva? Og det der, var det ikke det der mega rare biome? Nå jo, det her det er mega rare biome, mm-hmm. Og det spawnede vi bare lige ved siden af. Ja, det kan jeg så godt regne ud, hvis vi spawnede derhenne. Mm-hmm. Men det her, det er simpelthen her, hvor Benjamin bor. Han har også været den klippe. Ja, det ligner ikke, han har været inde og spille siden. Nej, ikke sidst. Siden. Han har bare været inde og farme. Ikke fordi vi tjekker hans ting ud. Ja, vi har været og stjæler hans ting i kisterne. Jeg kom til, okay, jeg har taget lidt uld for ham. Jeg har ikke turde gøre noget, for jeg var bange for, at han dukkede op. Åh, ja, oh nej, han bare lige man ja, står lige, her, lige man står bare her, en åben kiste, så spawner han bare her. Det er det værste, så jeg tænkte, jeg har ikke tur at tage ud. Ja. Men kæft, det har taget lang tid for ham at gather alt det her. Han overvejer sådan nogle træblokke her. Den der, han var også den første, der faktisk fik dyr. Ja, det er rigtigt. Og så har vi en iron farm herhenne, og den har jeg også snydt lidt ved. Nej, den har du snydt. Jeg har faktisk snydt ved den. Ja. Jeg har snydt lidt med iron farm, okay? Okay, og jeg ved ikke engang, om det virker. Lad os lige teste det. Sidst jeg var derinde, var der samlet nogle stykker i hvert fald. Altså, det ligner ikke rigtigt, at der spawner en skid. Så jeg tror også ikke rigtigt, at den virker sådan 100%. Awe. Okay, der er spawnet lidt i hvert fald. Eller gathered lidt. Vi tager lige hen i spawn her igen. Og så tager vi hen til Amanda. Vil du vise rundt? Jeg elsker det så meget. Ja, det er virkelig også blevet pænt. Men jeg har fandme hjulpet meget med at bygge det der. Nej. Jo. Jo, for du gad ikke at spille, fordi du ikke vidste, hvordan du... Åh ja, jeg har bygget to forskellige huse. Ja. Og så og jeg hader dem. Jeg hader dem. Ja, nej, jeg hjælp sygt meget ved det her. Jamen, det er næsten mig, der har lavet det hele. Og du hjalp mig med at rive de andre ned, for jeg havde dem så meget. Ja, jeg er sygt flink. Men jeg har gjort meget. Jeg fik det over rigtig chok. Jeg kan godt mærke, det skal lige nakke den hurtigt her. Skal ikke komme ind i min kæreste crib, mor? Hvordan fødselsdag, du gav mig på min fødselsdag? Nå ja. Da vi sad og spillede på hele min fødselsdag. Ja. Jeg har simpelthen givet Amanda en kage. Ja. Nej. Jeg vil spise min steak. Så kom jeg til at... Ej, jeg har lyst til at græde. Du laver en ny. Ja, jeg skal nok lave en ny. Og det her, det er Amandas kisterum. Ej, det skete ikke. Hun har alt muligt random herinde. Det er bare sådan... Jeg har også diamanter. Du kan ikke åbne den her. Nå ja, jamen, det var egentlig også for pynt. Ja. Det ser flot ud. Det var ikke så godt. Men jeg har ikke noget i den, det siger sig selv. Ja, okay. Men det er sådan meget... Jeg skal ikke tjekke, hvor mange diamanter jeg har, ved faktisk ikke. Det er ikke der. Det her. Nej. Den er sikkert der i. Nej, den er der. Der er 20 diamanter. Åh. Nej, hvor flot. Og hvad er det hernede? Det er bare din lille spisestue. Prøv se, Amanda, hun er sådan en, der laver spisestue og sådan noget. Jeg skal bare have practical shit. Der er også noget rundt om hjørnet, tror jeg. Nå, det var bare helt. Ja, der er en potteplan. Det var meget hyggeligt. Ja. Mm-hmm. Ej, det ser så sygt ud, prøv se. Åh, ja, det er flot. Det skinner igennem på grund af solen, sådan. Ja, min lille... Nå, den der, den lavede jeg til dig. Ja. Et lille mini-akvarie. Ja, hver gang jeg gør det der, det går galt. Ja. Jeg oversvømmer helt den rundt. Er der noget mere her? Ja, der er din mine hernede. Eller på den, hvad fanden, hvad er det her? Hvad laver du her? Terrasse. Nå. Og så kan man stå derinde sådan lige og kigge ud.
Nej, hvor hyggeligt. Se lige vores borgen, så kan I se. Det her, det er bare sådan en lille... Se, det her, det lavede jeg faktisk herinde først. Det er en smed, og så lavede jeg det inde på min singleplayer. Mm. Så jeg tog lidt inspiration fra det her ude ind til min singleplayer. Så er vi netop på tal herhenne. Og det her... Ej, den har vi også snydt med. Jeg troede, det var den, du mener. Nej, det var ikke den, jeg mente. Hvad er du mere snydt? Jamen, jeg skulle da... har jeg ikke bygget hele den her ud af snyd? Jo, det her, du har. Det her tårn. Ej, jo, og der sagde jeg bare, det der, det kan du godt uden. Det kan man godt lave uden snyd, det der. Ja. Men han er så doven. Det er nogenlunde samme koncept som det andet herude, om på den anden side derhenne. Oh. Det er bare et lille tårn. Så I lige mit Hobbit House. Og der, du er gået amok med det her. Ja, men jeg synes, det var meget. Ja. Det passer ikke godt. Kæft, du har mange kyllinger, hva'? Ja. Der er sygt mange kyllinger. Mm-hmm. Og der er sygt mange af dem her. Nej, nej. Mm-mm. Lad være. Jeg kan ikke lide, når man slår dem ihjel. Hey, nej, stop. Det er man... Se, nu løber de bange. Ja, okay. Det her, det er Mandas lille farm i hvert fald. I har nogenlunde set, hvordan det her det ser ud. Det er meget sådan ligesom et singleplayer-afsnit. Nether. Det er bare Nether. Det er rimelig steneren. Skal vi lige se vores spawn? Jeg ved ikke engang, jeg kan ikke engang huske, hvordan det ser ud. Heller ikke. Nej, det er det røde her. Nej, vi spawnede i det røde. Det er ret sygt egentlig. Ja. Nøj, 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 nøj. Dårlige så, minder. Ja, for fanden. Så vi bare gravet alle mulige veje sådan rundt omkring sådan. Ja. Der går man ned og muligt, men ja, det er bare... Og her også. Jeg ved ikke engang, hvad de veje der, de fører til. Og så kommer vi lige ud igen. Og så her kan man rigtig se, hvordan de... Se, det her, det er de træhus, jeg ikke har set endnu. Mm. Det er første gang, jeg nogensinde ser det her. Det er ret flot. Tak. Man kan ikke komme derop uden at flyve. Er det rigtigt? Mm. Det er lige meget, når vi begge to har vinger. Det er det. Jeg sparer, og jeg har lavet sådan mega nice... Sådan rundt og hygge dernede. Blup. Oj, wow. Nej, hva'? Men det er godt nok... Der sker mange ting, men jamen, det er flot. Jeg kan faktisk godt lide det. Ja, lige deroppe igen. Skal lige deroppe igen. Lad os se, hvordan det ser ud heroppe. Indgang er lige her. Ja. Nøjere en indgang. Prøv at se det her. Det er fandme flot smuk. Og nøje. Det er meget sådan træhusgulv, så ja, det er fint nok. Det er flot. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Og sådan en lille, også den her lille stolpe i midten og sådan noget. Det var godt. Ja. Jeg kan også godt lide det. Så lad os lige tage hen til det lille Hobbit House her. Det her, det er nemlig Amandas hus nummer 2. Man kan åbenbart ikke have nok i et. Du har træhus, og den der, og så den her. Ja. Jeg kan godt lide at bygge. Lad os lige se, hvordan det ser ud herinde. Det er meget hyggeligt. Det er faktisk noget rigtig Hobbit. Amanda 2. Det er da meget pænt herinde. Meget stille og roligt. Det er lidt underligt. Hvad er det? Det ved jeg. En gulvmåt. Er det for en hemmelig vej, det her? Eller er det meningen? Ja, det er bare op. Mm. Det gik lidt hurtigt, at det skulle bygge. Det har jeg ikke engang set, det her. Har du ikke? Nej. Nå, men der er ikke noget specielt over det. Jeg har ikke set derfor. Mm. Nå, men det er da meget hyggeligt. Mm. Sådan en lille crib her. Hvad sker der herude? Det er også terrasse. Ja, så kan man lige flyve derfra. Sæt med en smal terrasse der. Man skal også bare flyve med det samme. Nå, okay. Så lad mig lige tjekke det her. Men jeg synes faktisk, at min trappe op til den her er ret nice. Synes du ikke det? Jo. Den er ret fed. Ja, det tog da også lidt tid at lave. Nej, det gjorde sgu da ikke. Det var creative. Jamen, jeg synes, det tog lang tid for dig. Se, vi mangler altså nogle... Altså... En masse byggeting her. Vi har kun lige det her lille spawn. Det kunne være fedt, hvis vi lavede sådan en mega stor landsby. Men det her... Det er også noget, jeg har taget inspiration fra i vores i den anden Let's Play-serie. Mm. Fordi det her, det er nemlig et, hvad hedder det, et kæmpe hul ned i jorden, ned til bedrock. Mm. Og det har vi i hvert fald gravet os to sammen. Kan du vise det, du har snydt med? Nå ja. Nej, det har jeg gjort, det der. Nå, men det andet. Nå ja. Det herhenne. Han er mega snyder. Nej. Jo, når du ikke spiller på det der single play. Ja. Når jeg spiller alle mulige andre worlds, så kan jeg simpelthen ikke lade være med at... Altså sådan, nej. Hvis ikke det er til min optagelses... spil, så kommer jeg til at snyde helt vildt. Men det her, det er simpelthen bare en et hul igennem væggen. Men det ser også ret flet ud. Det brugte jeg til gengæld ret lang tid på det her. Se, det er væggen. Det er sådan custom placed. Så er der lige sådan en der, og så sådan en der, og så nogle forskellige blocks. Og det synes jeg faktisk virkede meget nice. Så er det meningen, at vi gerne har lavet sådan en togbane her. Prøv at se, den er rimelig lang. Ja, det tog noget tid for os at lave den der. Jeg ved godt, at det var i creative, men... Ja. Men det er simpelthen, fordi man kommer hen til sådan et mega sygt sted her. Mm. Overvej, hvor fedt det er. Ja, det vidste vi ikke engang. Nej. Vi gravede bare. Lige så åbner man bare en dør til det her. Mm. Og der tænker man kan bygge et eller andet mega sindssygt. En eller anden slot eller sådan et tempel. Ja. Og der er også mega sygt, der er hul op her og sådan noget. Sådan, der er hul. Mm. Ja. Lave og vand. Der er fandme det hele her, hva'? Der er det hele. Min kusine Rebecca, hun har også en lille crib her. Mm.
Hun har bygget det. Men hun var også inden den første dag, vi lavede den her world, og så har jeg ikke set hende ind igen. men hun har lavet det her. Det jo, er også meget sjovt. Der er sket. Der er blevet lilla derinde. Har det ikke hele tiden været det? Nej. Ja. Det tror jeg altså ikke, det har. Jo, på sig, der er kommet hul her. Ja, der. Så hun har været inde. Så er vi ikke det eneste alligevel. Nej. Er der egentlig mere, vi kan vise? Var det det hele? Jeg tror faktisk ikke, der er så meget igen. Jeg tror faktisk, det er det hele-agtigt. Vi har ikke spillet så sindssygt meget, men alligevel så har vi jo altså spillet ret meget. Men vi har egentlig mest fokuseret på bare at skaffe en masse materialer, og det er ikke fordi, vi har bygget så meget. Det var sådan lige pludselig, at vi var sådan lidt, hvorfor bygger vi ikke lidt mere? Og så gjorde vi det. Så nu har vi simpelthen bygget lidt, men jeg tænker også på, at det kunne være lidt sjovt, hvis man kunne optage lidt mere herindefra. Måske bare have en verden, hvor man bare byggede helt vildt. Og så kunne jeg vise jer det en gang imellem, måske. Men ja, prøv se. Det er ellers et meget fedt spawn. Det ser også ret sygt ud med det her tekst, eller hvad, med det her shaders på. Jeg kan lige prøve at tage det væk her. Og så ser det sikkert mega øvet ud. Jeg tror bare, det ser det samme ud næsten. Nej, det er bare meget mere kedeligt, hva'? Det er bare meget mere stenere, end det er faktisk rigtigt. Sindssygt shaders, det er fandme vildt, da. Ej. Skal vi lige prøve at se det med det andet her? Hvorfor skulle det være lige der? Sådan der. Tilfreds. Yes. Okay, lad os lige se, hvordan vores world ser ud med shaders. Ej, hvor vildt. Det ser så vanvittigt ud. Hvor er det? Ej, hvordan solen sådan skinner. Ja, føj for sig. Det ser sindssygt ud, mand. Det ligner jo et helt andet spil. Helt vildt. Det ligner en helt anden world. Kan vi rigtig flyve rundt? Wow. Men på lige at overveje, hvor fedt det egentlig ser ud. Det er jo ret fedt, vi har sådan en lille samfund her. Og så er der nogen, der bor ude på det der Nøjeren Badlands shit. Mit er vildt flot. Altså. Ja, det her. Det synes jeg. Jeg synes virkelig, også, det er mega flot. Vil du gerne prøve at se, hvordan de crypts ser ud inde med shaders? Nej, hvor smuk. Det er pænt, hva'? Jeg vil gerne bo der. Rigtigt bo der. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne faktisk være sjovt, hvis man byggede det. Ja. I virkeligheden. Ja, det ville være sindssygt. Nej, hva'? Selv mine kaktusser i vandet. De er ikke så pæne. Dem har jeg altid hatet så meget på, de kaktusser. Det er rigtigt. Ja. Mm. Og dit bor, hvor er de tre nu? Det er det. Det er virkelig flot. Det ligner noget sådan fra en YouTube-video. Ja, det gør det faktisk. Er det fordi, du har set efter noget med? Jeg har fået rigtig meget inspiration for en masse forskellige træhus. Men jeg kunne ikke finde ud af at lave det sådan helt symmetrisk, så det er slet ikke, altså det ligner ikke sådan. Er det derfor, du har dækket det så meget med? Ja, lidt. Ja, okay. I hvert fald så vil jeg bare vise jer det her, og så hvis I godt kunne tænke jer, så bliver flere videoer fra. Det kan være, at vi måske har opdateret et eller andet, eller måske bygger et eller andet, eller sådan. Det her det er i hvert fald et world, som Amanda og mig, vi hygger meget på, sådan off-game. Ja. Og derfor synes jeg også, at I skulle se det, så tusind tak, hvis I er med. Ellers så ses vi jo bare igen på, hvornår er det? Mandag. Nej. Jo, det er sgu det. nej. Ja, det er overhovedet ikke. På mandag. Ej. Mandag. På mandag. Vi ses på mandag alle sammen. Kan I hygge jer rigtig meget. Hej. Hej.